Der er atter gang i den på Bølgen Blå. Dans op med sukker til søs. Karin Strandholm er togholder, når de musikalske gæster. Peter Vest sammen med Christian Rusbjerg. Og Lotte Risholdt får skibet til at vugge til tonerne af vaskeægte danstop. Sammen med hus, eller retter, skibsorkestret Claus og Servants. Danstop Cruise her på DK4 på tirsdag. Programmet præsenteres i samarbejde med Dansk Kørecenter. Lyt til livet, hele livet.